Dette var uundgåeligt, og nu står vi her. Tidligere i dag styrtede et F-15 fly, der fløj over Irans område nær Karkøen ned. Den iranske regering hævder, at det blev skudt ned. Begge besætningsmedlemmer skød sig ud med katapultsæde. Amerikanske eftersøgnings- og redningsteams bjergede hurtigt den ene af dem. Mens jeg skriver dette, og husk på, at det er en sag i hurtig udvikling. Den anden er stadig savnet. Nu, fordi situationen sandsynligvis vil ændre sig igen, inden du ser dette, vil jeg i dag diskutere det mere generelle problem, vi står overfor. Måske vil Iran fange piloten, og så vil vi befinde os i en situation, som jeg er ved at beskrive. Eller måske vil USA få piloten tilbage. Men som tiden går, og krigen fortsætter, forudsat at den varer mere end 2 eller 3 uger, vil vi til sidst ende tilbage i denne situation. Og det rejser spørgsmålet om, hvordan man skal tænke på situationen, uanset om det sker nu eller senere. Især vil jeg gennemgå historien om kampnedskydninger af fastvingede fly efter den kolde krig, for at understrege pointen om situationens uundgåelighed. Derefter vil vi undersøge de politiske konsekvenser af, at Iran fanger en nedskudt pilot. Bagefter vil vi se på, hvordan dette kan ændre USA's kampplaner med fokus på det større billede, der involverer Kina. Men lad os starte med det tilbagevendende luftfartsproblem. Og for at være helt klar, så er problemet her noget, der vil gøre alle andre landes militær misundelige. USA kan dominere luftrummet som ingen andre. Men det gør ikke onkel Sam uovervindelig, og det kan være en af de vigtigste lærdomme i dag. Operation Desert Storm i 1991 er et bevis på dette, selvom det skete, mens USA var ved at blive en moderne, højteknologisk luftmagt. Saddam Husseins styrker skød lige under 30 fastvingefly ned under krigen, hvoraf flest var A-10 Warthogs. De er et elsket fly, og vi kommer til at tale meget mere om dem senere. Under alle omstændigheder føles disse situationer anderledes end den nuværende, fordi Irak også tog en håndfuld krigsfanger fra mere almindelige kampsituationer. Den bedste sammenligning med i dag er snarere fra Bosnienkrigen, hvor Scott O'Grady gemte sig bag fjendens linjer i 6 dage, før amerikanske eftersøgnings- og redningsoperationer fandt og evakuerede ham. Tilføj F-16'ere til listen over fly, der ikke er uovervindelige. I Kosovo blev 2 flere mål skudt ned. Et af disse var en F-117 Nighthawk, især kendt som et stealth-fly. Det andet blev fløjet af David Goldfein, som senere blev stabschef for det amerikanske luftvåben under Obama. Hvis vi prøver at nærme os nutiden, kan den nuværende situation føles mærkelig, på grund af manglen på sådanne nedskydninger under krigene i Afghanistan og Irak. På Saddams side var endnu et A-10 Warthog-mål den 8. april 2003. Talibanerne påstod imidlertid forskellige angreb, men ingen blev bekræftet. Hvis vi begrænser os til den nuværende krig, kan du måske huske, at overivrige kuwaitiske forsvarere skød 3 F-15'ere ned den 2. marts. Men det var hændelser med beskydning fra egne styrker, og derfor var der ingen risiko for, at amerikanske piloter faldt bag fjendens linjer. Når det gælder fjendtlige angreb, er der forskellige rapporter om, at Iran har ramt MQ-9 Reaper-droner. Men de er ubemandede og udgør derfor stadig ingen risiko. Hvor det blev alvorligt var den 9. marts, da Iran ramte et F-35. Forskellen mellem det og i dag er, at piloten var i stand til at guide det beskadigede F-35 tilbage til en allieret base. Jeg nævner dette, fordi dominans igen ikke betyder uovervindelighed. Jeg er sikker på, at du allerede har hørt påstanden om, at dette angreb viser, at USA har mistet kontrollen over luftrummet. Hvis det er sandt nu, så var det også sandt den 9. marts. Kontrol over luftrummet bør ikke afgøres af, om en pilot overlever eller ej. Med andre ord, vi bør fokusere på processen, ikke resultatet. Jeg ved, at det er en utrolig fængende mediehistorie, når en flyvers liv er på spil, og derfor vil internetkommentarer om emnet eksplodere. Men det er ikke den rigtige måde at se på situationen.
Derfor vil jeg beskrive den nuværende situation som værre, end offentligheden måske har tænkt for 24 timer siden, men stort set den samme, set fra den mere analytiske side, fordi den risiko allerede var forstået. Bare for at understrege, at USA ikke er særligt bekymret for yderligere iranske afskæringsjægere, for eftersøgnings- og redningshelikopterholdene lufttankning direkte over iransk territorium, frit for almindelige iranere at filme det. Det er tydeligvis presserende at finde den savnede pilot, og det ser ud til, at de blev beskudt med håndvåben, mens de forsøgte at finde den savnede pilot. Men det er ikke noget, man gør, hvis man tror, at modparten er ved at affyre endnu en raket mod en. Midt i kaoset omkring F-15-hændelsen blev det overset, at Iran også skød et Warthog-fly ned nær Hormuzstrædet. Dette blev ikke en lige så stor nyhed, fordi piloten, ligesom i F-35-sagen før det, styrede Warthog-flyet til sikkert område, før han skød sig ud. Flyet er måske gammelt, men det er holdbart, og den holdbarhed kan have forhindret, at dette blev en meget større historie. Som det ser ud nu, vil vi stadig se USA udføre bombeangreb over Iran, indtil Iran kan opretholde denne nedskydningsrate, fordi trusselsniveauet tilsyneladende ikke er højt nok til at retfærdiggøre at trække disse fly tilbage. Men hold ud et øjeblik, så vil vi diskutere nogle mulige justeringer. Som en afsluttende bemærkning om den militære risikosituation, hvis der er nogen bekymring her, bør det være, at situationen ikke ser ud til at blive bedre. En luftkampagne er baseret på at slide modstanderen ned, så den gradvist bliver sværere over tid. I dag modtog vi et par datapunkter i en langt større sammenhæng, men den vedvarende iranske jord-til-luft-kapacitet bør give anledning til spørgsmål i Pentagon om krigens forløb. Og vi bliver nødt til at vende tilbage til dette mere indgående om for eksempel en uge, hvis der kommer et par flere nedskydninger på listen. Den større bekymring er de politiske konsekvenser af, hvad der sker, når en pilot lander bag fjendens linjer. Dette kan udvikle sig på et par forskellige måder, og ingen af dem er gode. Den afdøde pilots krop bliver slæbt gennem gaderne, eller den overlevende pilot bliver krigsfange. Uanset hvad, spredes billederne på sociale medier, og det ser rigtig skidt ud for USA. Hvis vi kan spole tilbage til bogstaveligt talt dag 1 af krigen, sagde jeg, at hvis denne kampagne varer længe, vil en amerikaner uundgåeligt dø. Vil det få offentligheden, som måske er forvirret over, hvorfor vi overhovedet er der, til at vende sig mod krigen? Hvis vi vender tilbage til Clinton et øjeblik, ved han, hvilke konsekvenser dødsfald har i en krig uden et klart udbytte. Og selvom missionen i Iran er mere klar end Black Hawk Down under slaget ved Mogadishu, bør dette stadig vække bekymring i Det Hvide Hus. Ja, min tidligere liste over hændelser med fastvingede fly udelod den mest bekymrende parallel fra Somalia. For det er ikke kun dødsfald, der betyder noget. Vi har allerede set mere end et dusin af dem. Vi har billeder af deres flagdækkede kister, der vender hjem, og intet af det ændrer den offentlige opinion. Et lemlæstet lig for den amerikanske offentlighed at se, det kunne måske være en anden sag. Dog er Washington i 2026 anderledes end Washington i 1993. Vi er langt mere politisk polariseret. Demokraternes opbakning til krigen kan ikke ændre sig meget som reaktion på en Black Hawk Down situation i dag, fordi den allerede er tæt på 0. Uafhængige er mere tilbøjelige til at skifte holdning. Men det største spørgsmål for mig er, om vi vil se et massivt frafald fra Trump blandt republikanerne. Han har helt sikkert allerede mistet gruppen af America First isolationister ved blot at involvere sig lidt i Iran. Hvor resten af MAGA-bevægelsen trækker grænsen er stadig uklart. Lad os skifte spor og diskutere nogle af de militære konsekvenser for USA. Luftangreb vil fortsætte i kølvandet på nedskydningen af F-15-flyet. Der kan dog komme et fornyet fokus på at lede efter iranske luftværnssystemer. Det vil forsinke yderligere angreb på de mål, som Pentagon anser for at være mere værdifulde. Som en påmindelse er den umiddelbare effekt af noget som dette, at USA sænker sine krav ved forhandlingsbordet, men at Iran fuldt ud opvejer den effekt ved at hæve sine krav med et tilsvarende beløb.
Hvordan en langsommere krigsplan påvirker forhandlingsfriktioner, er det vigtigere spørgsmål, og svaret vil variere afhængig af, hvad du mener ligger til grund for krigen. Jeg kan godt se, at dette er dårlige nyheder, især hvis du er i Europa og bare ønsker, at Hormuzstrædet skal genåbnes. Hvis dette er en situation med et mulighedsvindue, og Pentagons plan blot er at gennemgå en lang liste af mål, som amerikansk efterretning mener er afgørende for at styrke de iranske protester, så er nettoeffekten en længere krig. USA vil fortsætte indtil den tjekliste er fuldført, og den ekstra forsigtighed forlænger blot processen. Men lad os diskutere, hvordan mere drastiske muligheder ser ud, hvis situationen bliver værre, enten politisk, på grund af en Black Hawk Down-krise, eller militært, hvis flere kampfly bliver skudt ned, uden at bringe piloterne i fare. Vi kunne være vidne til den første del af dette, hvis Iran for eksempel har udviklet en ny strategi for at angribe amerikanske kampfly, og dagens mål er første runde af den større strategi. Det første skridt er at øge antallet af Tomahawk-affyringer. Husk, at USA brugte 100 af Tomahawk-missiler i løbet af de første par dage af krigen, fordi de er sikre. Du affyrer dem langt ude fra havet, og der er ingen amerikanere i luften, som er i fare. Det blødgør fjenden som forberedelse til de større luftoperationer, som vi har set bagefter. Reaper-dronerne gør, hvad de kan i mellemtiden. Så mulighed 1 er at gå tilbage til starten. Men det vil indebære yderligere at tømme Tomahawk-lager. Du vil forestille dig, at nogen i Pentagon endelig fortæller Trump, at nu er det nok. USA kan ikke fortsætte denne proces, uden at bringe situationen i fare i Indo-Stillehavet. Det er tid til at forlade Iran og vende tilbage til status quo ex ante. Andre i den politiske sfære kan også minde præsidenten om, at han altid kan sige, at han ødelagde det, han ønskede at ødelægge, når det gælder de iranske lagre, hvis Trump er bekymret for, hvordan situationen ser ud. For til en vis grad er det sandt. Noget af det, der blev faktisk ødelagt. Og måske kan den gruppe finde trøst i, at USA, trods dagens tilbageslag, har kontrolleret det iranske luftrum i mere end en måned, selvom nogle kinesiske platforme var beregnet til at styrke Irans forsvar. Bare for det tilfælde, at nogen skulle få idéer om at invadere Taiwan. Og en påmindelse om, at der er rollerne byttet om, hvor Folkerepublikken Kina ville skulle finde en måde at få deres jagerfly i luften for at ændre status quo. Hvis vi vender tilbage til Iran, kunne en mindre drastisk ændring i strategien være at skære ned på Warthog-missioner langs den iranske kyst. Igen, de er holdbare fly, men de mangler forsvar mod luftværnsmissiler, så beskydningstogter langs kysten kan virke mere farlige. Måske var det det, der skete i dag. Pointen her er, at selvom Warthogs ikke er lige så værdifulde som moderne jagerfly, er propagandaværdien af at få fat i piloten vigtigere for Iran. Mere opløftende for USA kunne de fortsætte med at nedskyde Shahed-droner direkte over Golfen, hvor afstanden kan fungere som Warthogens skjold. En mellemvej er at genoverveje, hvilke jagerfly, der flyver over Iran. For yderligere at understrege pointen om, at USA var fuldt ud klar over, at et F-15-fly kunne blive ramt, skal det bemærkes, at F-15 ikke er et stealth-fly. F-35'eren er det dog. Hvis Iran kunne ramme et stealth-fly for et par uger siden, så vil Iran helt sikkert have lettere ved at ramme et ikke-stealth-fly. Den eneste grund til, at CENTCOM bruger F-15'eren er, at de kan medføre væsentligt større nyttelaster. Så en halv løsning vil være midlertidigt at trække F-15-flyene tilbage, udføre lidt mere målblødgøring og derefter vende tilbage til det fulde program. Okay, med det, hvad er vores vigtigste pointer for i dag? Uanset hvordan dagens krise i sidste ende udvikler sig, er det et politisk problem for Trump-administrationen, hvis Iran tager levende eller afdøde amerikanske soldater, men hvor slemt det er lidt uklart. USA vil kun foretage mindre ændringer i kampplanen i lyset af hændelsen, indtil Iran viser, at de har denne kapacitet mere regelmæssigt. Og de muligheder, som USA har for at trække sig tilbage til en mere sikker, operationel strategi, er ikke gode. Det gode er, at vi går ind i weekenden, og jeg efterlader jer med et billede, hvor i hvert fald nogen af jer er med. Det er rigtigt,
Linjer på kort sparer ingen udgifter for at sikre et glad publikum. I mellemtiden kan du gøre mig glad, hvis du har nydt denne video. Og hvis du gjorde det, så giv gerne et like, del og abonner, og så ses vi næste gang. Pas på dig selv.